alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg er ked af det, at der ikke lige kommer en kattehullet op i dag, men det er fordi, at mig og Emil, vi har ikke lige fået filmet en, eller så er jeg kommet til at slette den. Og det er jeg rigtig ked af. Men der kommer en på næste lørdag. Så håber, jeg overlever. Ha' en god dag. Hej hej.